Kære skat, en dag vi tog ind til byen for at kontemplere den, stod der børn og kvinder overalt, som havde mistet deres fædre og mænd af bomber, hvilket fik mig til at tænke på de tørmodige ansigt, da jeg rejste, og den lille skrød, men stadig havde du håbet og kærligheden i dine skønne øjne. Mit savn til dig var som larmen for helikopteren, der fløj ind over os med nye folk, der skulle overtage området for os. Da vi sejlede ud i det mørke og dystre vejr, hvor vinden suser i masten, og flaget blafren var som dit hår, der blafrede i vinden en solskinsdag. Jeg har fået sår af det hårde vejr, og blodet, der løber derfra, minder mig om dine røde kinder, når du smiler. Fem af drengene fik vagten i nat, og de klamrede sig til deres maskingevær, som de nætter, du klamrer dig til mig, når du ikke kan sove for torden. Natten var lang for mig som officer, som bare sad i styrhuset og kiggede efter fjenden og holdt øje med drengene på dækket. Men det, der nu var mest positivt, var, når solen stod op, så mindede det om dit dejlige humør. Nu er der blot tre hårde uger på hård sø og med larmen fra gevær og det utålige mad fra messen, der skiller os fra hinanden. Men den kærlighed, vi har, vil ikke kunne ødelægges af så små ting som dem. Elsker dig overalt på jorden. Ses snart. De kærligste og dejligste hilsner fra din skat.